Hej alle sammen. Velkommen tilbage til min kanal. I dag har vi en rigtig spændende opgave foran os. Vi skal rengøre denne beskidte Volkswagen Polo. Som I kan se, har den ikke fået en rengøring i lang tid, og den trænger virkelig til en grundig kærlig hånd. Lad os tage et nærmere kig på, hvad vi har med at gøre. Som I kan se, er der masser af snavs, tjære, lim, flyveost og andet skidt på bilen. Det havde regnet tidligere, hvilket kunne have gjort det værre, og den er stadig virkelig beskidt. Men ingen bekymringer. Vi skal nok få den til at skinne igen. Interiøret er også ret beskidt. Sæderne er støvet, og midterkonsollen trænger virkelig til en grundig rengøring. Bilen har stået urørt i alt for lang tid, og stød har sat sig både indvendigt og udvendigt. Så lad os komme i gang med at rengøre. Men inden da får I lige lov til at se, hvor beskidt bilen er. Og så var det ellers bare om at komme i gang. Det første vi gør, er at rydde op i bilen. Vi smider alt skrald ud og sætter værdigenstanden til side, så vi kan komme til overalt. Det er vigtigt at fjerne alle genstande, der kan være i vejen, før vi begynder at støvsuge og rengøre. Og så kommer vi ellers bare i gang med at støvsuge hele bilen rundt. Der er skidt overalt, især mellem sæderne og under måtter. Vi bruger en kraftig støvsuger med forskellige mundstykker for at komme til i alle kroger og sprækker. Vi bruger lidt ekstra tid på at støvsuge sæderne, da skidtet virkelig har gemt sig godt. Til støvsugningen går vi i gang med at rengøre sæderne. Vi bruger en tekstilrenser, som vi skærer på, og derefter børster vi det ind med en blødbørst. For at løsne alt skidt bruger vi en damprenser, som virkelig kan trænge dybt ned i stoffet. Til sidst bruger vi en tæpperenser for at suge alt snavs og få blødt på. Det trin er vigtigt for at sikre, at sæderne ikke bare ser rene ud, men også føles friske. Og nu rengør vi kabinen og instrumentbrættet. Vi bruger en overbøbelsescleaner og en blødbørste for ikke at riste noget. Vi tager alle overflader af med en mikrofiberklud. Det er vigtigt at tage sig tid til at rengøre alle knapper og luftventiler, da disse ofte samler en masse støv og snavs. Vi rengør også midterkonsollen, dørpanitterne og alle andre plastoverflader. Se på de resultater. Interiøret ser nu rent og friskt ud. Alt støv og snavs er væk, og kabinen ser næsten som ny ud. Nu er det tid til at tage fat på eksteriøret. Her ser I mig lige bruge en flyverostfjerner. Produktet reagerer med metaller i snavset og bliver lilla, hvilket er ret tilfredsstillende at se på. Det hjælper med at løsne flyverosten, som kan være svær at få af. Derefter skyller vi bilen igen for at fjerne flyverostfjerneren, og det løsner noget snavs. Men husk, det er ikke det første trin. Jeg synes bare, at klippet er nydeligt, og derfor satte jeg det ind her. Før vi går i gang med selve vasken, skal vi skylle bilen med vand for at fjerne og løsne snavs. Det hjælper med at undgå ridser under vasken. Vi bruger en højtryksrenser til dette trin. Selvom vandet hjælper lidt, gør det ikke jobbet helt. Derfor bruger vi en pre-wash fra Koch-Kemi for at løsne det værste snavs og skidt. Der var simpelthen så meget tær og snavs på bilen, at jeg blev nødt til at gå i gang med at håndvaske bilen med det samme. Man kan nok ikke se på videoen her, hvor beskidt bilen er, men jeg lover jer, det føles umuligt at få alt det snavs væk. Vi starter fra toppen og arbejder os nedad for at undgå at trække snavs op på rene områder. Snavset sidder virkelig fast, især tæren, som er overalt. På kølerhjelmen, dørene, taget og panelerne. Efter den første håndvask sprayer vi flyverostfjerneren på bilen. Efter at have vasket flyverostfjerneren væk, går jeg i gang med at påføre bilshampoo på bilen, og går ellers bare i gang med at skrubbe hele bilen grundigt igen en gang til. I håber man får fjernet så meget tær og lim fra overfladen som muligt.
Trods alt arbejdet er bilen stadig ikke ren nok. Jeg begynder med at bruge en intensiv tire remover fra Autocrim, som er designet til at fjerne genstridige tær og klæbrige rester. Det hjælper betydeligt, men der er stadig en masse tær, som I kan få lov at se lige her. Det føles muligt at få det hele væk, og føles som uendeligheder om at rengøre det hele rundt omkring bilen. Derfor gik vi 2 i gang for at haste processen. Efter vi har fjernet tæren, tørrer vi bilen grundigt for at undgå vandmærker. Vi bruger mikrofiberhåndklæder til at tørre bilen, da de er meget absorberende og skånsomme mod lakken. Derefter går vi i gang med at rengøre dørpanelerne og vinduerne indvendigt og udvendigt, hvilket giver bilen et klart og rent udseende. Vi påfører vinyl på bilens indvendige overflader for at beskytte og forbedre udseendet af plast og gummidelene. Vi går derefter i gang med at bruge en spraywax fra Mecoas på eksteriør, som giver bilen en smuk glans. Som det sidste påfører vi tærgel på dækkene for at give dem et tegn og en beskyttende overflade. Dette får bilen til at se helt ny ud.